Hej alle sammen, og velkommen til en video. En video? Hej alle sammen, og velkommen til den her serie, som vi har valgt at kalde for Tusindlærer K-op Diktat. Og hvad er det, du går ud på? Jeg trækker en historie. Den mangler nogle ord, og du skal så komme med de ord til mig. Okay. Så skriver jeg dem ind, så tager du noget vand i munden, og så læser jeg historien. Og hver gang du griner, så får du et point. Okay. Men det er ikke bare et point. Det er et dårligt point. Det er et af de dårlige point. Minuspoint. Og bagefter, så er det så min tur. Så er det din tur. Okay. Cool. Men kan du blande dem? Ja. Eller... så er de blandet. Sådan. Jeg tager den her. Lad os komme i gang. Et tillægsord. Frastødende. Et efternavn. Gungadin Mogensen. Ja. Det er medbindestreg. Nu kan jeg ikke skrive. Det er medbindestreg. Ja, det er med. Børn. Galen. En hjort. Ja. Sur. Kannibaler. En agurk. Ja. Koldt. Navn over flertal. Skinker. Ja. Drikkedunk. Trængt. Så man trænger til noget, eller? Nej, det, der er trængt. Navn over flertal. Serpentiner. Den stager til det. Stager man, som man har lyst. Ætsende. Irriterende. En pingvin. Bogstav i alfabetet. W, fordi det altid bliver glemt. En plante. Jamen, så skal jeg lige skrive ordene ind, og så er vi klar til at læse op. Cool. Nå, Christian. Er du klar til din historie? Det, ja. Du får overskriften, inden du tager vand i munden. Ja. Rockfamilie. Fuck. Jeg er ikke fra en helt normal frastødende familie. Og det er fordi, vi alle sammen er en del af Gungadin Mogensen-bandet. Og vi har et meget galt liv. For eksempel... ved at barbere hans hjort hver morgen, sparer min far tid nok til at kunne øve. Skal du ikke høre, Christian? Vi er ikke engang en fjerdedel af historien. Jeg prøver at sende den. Det skal du ikke. Spil du. Jeg skal ikke sige noget. Nej. Men der er en gang, der har grædt. For eksempel ved at barbere hans hjort hver morgen, sparer min far tid nok til at kunne øve på sin sure trummer. Min bror tager ikke ekstra kannibaler i skolen, fordi han spiller for elektrisk agurk. Min kolde søster har ikke tid til at gå på date med skinker, fordi hun er forsanger og øver 4-5 timer hver drikkedunk. Når jeg ikke skriver vores trængte sange, trykker jeg på serpentinerne på keyboardet, hvilket gør, at jeg heller ikke har noget fritid. Sidst men ikke mindst er vores mor, vores ætsende manager. Hun booker vores band, så vi kan spille til bryllupper, irriterende fødselsdag og pingvinen mit svær. Måske vi en dag bliver god nok til at lave en musikvideo og komme på WTV og spille til udsolgte shows i Planten i Herning. Ej, men altså, det er jo helt væk, det der. Jeg var ved at dø. Ja, men nu er det blevet din tur. Ja. Ja. Så skal du trække og blande lige. Ja. Sådan. Nu sætter vi din viden på prøve her og spørger, hvad et bio-ord er. Det er et ord, der beskriver et udsangsord. Tror jeg. Ildelugtende. Ildelugtende. Ja. Læg lige mærke til, hvordan Christian han skriver. Det er helt specielt. Med alle fucking fingre. Bior! Jamen det kommer an på, hvad udsendelsen er, men det ved jeg ikke. Bior! Fucked. Jeg får det til at pære. Ja, ellers må vi lige skrive det op. Danser. 180. Han sød. Hus. Kælder. Forkølet. Kartofler. Ja, juice. Sur. Christian. Det er mig. Det er kattemad. Det er det både i en tal og flere. Det kan man ikke. En kattemad. Hedder det det? En kattemad? Det hedder ikke en. Nej, det er jo en mad, men det var bare lavet til kattemad. Det hedder bare kattemad. Kattemader. Det er... Ja, det er jo en mad. Okay, Anders, er du klar? Historien den handler om, hvordan man renser sin computer. Da jeg bruger min computer hver dag, kan den blive ildelugtende. Rigtig fucked. Jeg sørger altid for at danse den hver 180. dag, for at holde den skinnende og sød. Jeg tager et blødt hus fra kælderen, og for kølet tørrer jeg keyboardet for at komme af med alle kartoflerne. Sprøjter jeg noget juice på min skærm for at gøre den flot og sur. Det
skal lige tage den fra toppen. Denne uge var den ekstra beskidt, fordi min lillebror Christian havde besluttet at medbringe hans trætte tallerken med kattemad ind på mit værelse og spiste ved mit skrivebord, da jeg råbte pølsefest! Fik du også galt af halsen? Jeg sidder ved dit skrivebord og spiser kattemad. Og et eller andet sted, så synes jeg ikke, det er helt utænkeligt. Jeg recapper lige. Da jeg råbte pølsefest og sagde, at han skulle stoppe, så stak han hans hest ud og begyndte at danse mig. Så begyndte han at nyse så hårdt, at han spildte alle hans gryder overalt på min snemand. Det er den sidste gang, jeg lader den grimme lillebror ind på mit værelse nogensinde. Er det ikke dejligt lunken? Men det var altså historien om, hvordan man renser sin computer og familien, som Christian jo kommer fra. Ja, hvor hans far barberer hjort hver morgen. Hej hjort, så rolig nu. Så nu skal du lige blive stående der. Han følger sgu efter mig. Hvis I godt kunne lide den her video, så må jeg meget gerne give den et like. Og så må jeg meget gerne skrive nedenunder, hvis der er, I gerne vil se flere af den her slags videoer. Og så ses vi næste gang. Tak fordi I så med. Vi ses!